Vi gider ikke spinde, gør vi? Jo. Okay. Vi skal til at spise jelly beans. Jeg kan sgu da ikke spinde. Okay, vi holder her. Hvad får du? Okay, blå. Og det Du kan er... vælge imellem den der eller den der. Nej, fordi den pilen peger på. Okay. Ja, tandpasta eller hvad de der det er Flopper. flop her. Det er det gode. Er du klar? Ja, jeg skal lige have noget. Det skal jeg vist også. Hvor det her det er virkelig ulækkert. Okay, så der er du klar. Jo, det smager faktisk godt. Lige meget om det er dårligt. Har du taget den? Nej, det er dig, der skal tage den. Det er den, der får den. Nej, det er også begge to. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Tandpasta. Tandpasta. Og vent lidt. Okay, det er tandpasta. Meget ulækkert tandpasta. Ja. Har du læst spillet i går i Houston? Jeg har godt holdt til det, uden at tage noget med. Så man ikke bare sidder og æder. Ja, ja. Det ved vi godt. Okay, er du klar at spille? Spil den. Den der kan du bruge, den der. Og hvad er det? Det er smørpopcorn eller den der rødden æg. Er du klar? Jeg har smagt rødden Den er mega ulækker. Er du klar? Ja. Vidste du, at der er størst smag for at få det dårlige end det gode? Fy for fanden, jeg fik rødden æg. Det gør jeg sgu da også. Og det ses det ikke i hænderne. Fy for fanden. Du skal bare drikke noget. Spind. Det er meget spændende. Det er lige sådan noget mere af det hele. Det er mig, spind. Sig nu, den ikke lige kunne med. Okay, den her. Det var den. Det kan være snart. Tror du ikke godt, jeg kan nå på kaffe? Lysebær eller bussemand. Bussemand eller saftepære. Ej, jeg kan ikke engang lide nogen dele. Så Er du klar? 3, vent lige. 3. 2, 1, nu. Saftepære. Ej, jeg fører. Nej. Det er dig. Hvis du lander på den, der bliver sur. Godt. Den har vi haft spænd igen. Den har vi ikke haft. Det frutti eller stinkende sokker. Den her. Lige sådan Hvor er den anden? Nå, den er der. Okay, klar? Ja. Jeg ved ikke, om vi er nogen af dem Ej, her. skal vi ikke lige til filmen med det her? Ja, den er bare. 3, 2, nu. Hvad var det? Det er dårligt. Stinkende sokker. Hvad er det, Rudi? Tutti frutti! Stinkende sokker. Du er overhovedet ikke bustet. Okay, er du klar? Ja, det er den der. Og det er den ulækre. Det er chokoladepudding eller hundemad. Og det er det På dåse. Hundemad på dåse. Det Ja, det er våde. Det er våde. Det er det hundemad fra. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror altså, du har fået den gode. Det tror jeg godt. 1, 2, 3.
Kan jeg allerede smage nu? Prøv at se, hvor lidt jeg fik tyk i den, før jeg fandt ud af det. Og desuden, det smagte ikke særlig godt, fordi jeg hurtigt fik den ud. Nå, er du klar? Jeg ved ikke, hvad jeg fik. Jeg skulle bare ikke tabe til dig. Ja, det er den her. Det er fersken eller bræk. Nej. Den smager, fersken smager mega godt. Ja. Fersken. Det er anden gang i træk, jeg har fået sådan nu. Ha. Se nu den hvide. Den grønne er så dårlig. Lime eller nyslået græs. Ja. Nej, det blev Jeg kan det ikke lide den grønne. You ready? 1, 2, 3 nu. Lime. Smager den meget stærkt, sur. Hvor er du klam. Tag noget bøger. Mor har sprøjtet væk ud over det hele. Fuck, du taber jo totalt det her. Jeg sidder og vinder alt muligt. Og der er en tilbage. Okay, jeg tror i hvert fald, vi skal have dem her med hen. Og vi har dem her lige ved siden af. Ja, du skal lige tage det her. Nej. Nu sidder servietterne fast. Okay, de sidder ikke fast. Det var bare under. Ej. Det er mælk. Prøv lige forestille dig, hvis du fik den. Jeg kan garantere dig bagefter spise den sammen. Det får du mig ikke til. Okay, er du klar? Der er den sidste, og det er vådservietter eller kokos. Kokos. Jeg kan ikke give nogen. 1, 2, 3, nu. Det kan jeg virkelig ikke smage. Jeg fik i hvert fald baby rice. Nu kan jeg godt smage det. Fuck, det er ulækkert, Christoffer. Men nu skal vi vælge den værste. Og hvad for en synes du var den værste? Hvad tror du? Jeg synes, det var rødden æg. Jeg synes, det var grønne. Jeg synes, det var græs. Jeg synes, det var rødden æg. Skal vi tage en til? Nå, fint. Fandme ikke det her med. Skal vi ikke bare lige tage hurtigt en random hver? Nej. Det gør jeg. Hvis det bliver grønt, så springer jeg så over. Ej, det ramte jeg bræk på. Hvad for en? Bræk. Eller hvad? Bræk eller hvad? Hvilken vil du have? Den, der har flest prikker. Okay, hvad kunne det være? Bræk eller? Fersken. Tag nu. Tredje gang streg. Sådan. Så får jeg eddermame sammen. Den gider jeg så ikke tage. Ved du hvad, den tager jeg sgu heller ikke. Den tager jeg sgu heller ikke.
Den grønne der. Tandpasta. Eller... blåbær. Er det klar? Jeg kan lige begge det. Skummetmælk. Nej, det er det ikke. Yes, it is. Skummetmælk. Servietter! Jeg skal ikke tage nogen med til hyggeligt. Jeg tror ikke, vi ved det der klamme lort. Selvfølgelig ved det. Prøv lige. Det ligner sneglestil. Hov. Det er også der. Just. Lad mig også. Det er også der. Sæt det op. Du må guldegysninger. Så er du der i mig. Ja, jeg tror, vi siger farvel. Det gør jeg. Jeg havde spyttet 3 ud. Og spyttet mindst ud. Har du slukket den? Nej. Jeg tror faktisk lige, vi prøver Heidi en gang. Nej, det gider hun ikke. Jo. Nå, hej.